Køb blomster, køb blomster, en rose så rød. I går ud min hund ind, i dag er den død. Åh, søde Flora. Er du egentlig klar over, det var mig, der bandt buketten til grev Olofs bryllup? Var det virkelig? Nej. Ja. Hold den. Ja, den holdt længere end det ægteskab, du. Den stod i 11 dage. Åh, det bryllup var nu en klam affære. Nej, du må ikke nævne ordet klam. Tænk, jeg kan ikke få trække min kakkelovn derhjemme. Gud, det skulle vel ikke være, fordi din mand sidder i spjældet. Nå ja, så ved jeg da i det mindste, hvor jeg har ham. Min mand, han sidder på værtshus det meste af tiden. Ja. Men vi har da holdt sammen i 36 år efterhånden. Kan du huske vores sølvbryllup? Ja, jeg glemmer det aldrig. Politiet kom 4 gange. Da de kom 5. gang, havde de konerne med. Ja, det var altså en dejlig fest. Jeg havde selv lavet mad. Jeg tog opskriften lige ud af kogebogen. Det var klogt gjort. Der hørte den fanden heller ikke hjemme. Nu forleden dag, der havde jeg en bæt, som det hedder på fransk. Må jeg høre? Med et postbud. Jo. Du kan. De bruger ikke for gyldte knapper mere. Nå. De er forsinket. Han troede, det var et mangfold. Store flot og bredskulder, der var hår på terminalen. Og så havde han altså også, jeg siger ikke noget, men det er, hvad jeg kalder for post til tiden. Heldig asen, og ham ser du hver dag? Nej, så heldig er jeg heller ikke. Nej. Jeg ser, jeg træffer ham en gang imellem. Jeg mødte ham i den der at træffe nye venner. Ah. Der sker altid så meget sjovt i den forinde. Ja. Sidste gang, der havde vi sådan en skæg konkurrence om, hvem der kunne lave det grimmeste ansigt. Nej, det var sjovt. Den blev så nummer 2. Nu tager jeg klap det mad over lige. Jeg vil have et ud til det helt store, det kan jeg godt sige. Med stropløs kjole, det er ikke hver kvinde, der kan bære sådan en. Nej, det skulle du have tænkt over, inden du købte den. Altså, jeg fatter ikke, at du ikke er blevet politiker. Du kan virkelig bruge munden uden at få sagt noget som helst fornuftigt. Hvad skulle der nu være i vejen med politikerne? Tag nu hans Slytter. Han er sgu da loser. Pæn i træet og krøller i håret og alle de biser. Det skulle ikke koste ham en krone. Det kommer der heller ikke til. Den første dag, du ligger i sengen, skal du som bekendt betale selv. Ja, det har man dog aldrig budt os kvinder før. Nå, de bekymringer har din mand vel ikke, søde Karen? Hvad mener du med det? Ja, han må da have fået Karens dag nok. Nej, men du godeste dog. Hvad skuer mine iris? Du har 2 forskellige strømper på. Har jeg? Gud, det har jeg sandelig også. Ja, det kan jo ske for dem, der har mere end et par. De indtægter, jeg har, der har jeg bestemt ikke råd til den slags udskejelser. Hvis det her det fortsætter, så ender det med kærlighed uden strømper, det kan jeg godt. Nej, hvis det står til mig, så slutter vi her. Det kan jeg sige dig. Hele firekløret skal have palmerne og smides ud på kompostbunken. Hørt! Og så binder vi buketterne!